Every four computers now have primary control of critical vehicle functions. Du lytter til Ida Space Talks, en podcast om rummet over os, om hvordan universet har haft indflydelse på vores selvforståelse og vil præge vores fremtid. Ida Space Talks er udgivet af Ida, fagforening for teknologi, IT og naturvidenskab, i samarbejde med det faglige netværk Ida Space. Mit navn er Tino Tønnesen, og det er mig, der er vært på Ida Space Talks. Der er intet, der er hurtigere end lyset. Eller er der? I dag skal vi udforske grænserne for det, der er muligt. Hvorfor tror vi, at der ikke er noget, der kan bevæge sig hurtigere end lyset? Og hvordan fandt vi ud af, at rum og tid selv kan bøjes og formes? Vi har altid lært, at der er én konstant i universet, og det er lysets hastighed. Men kan universet selv bryde den her grænse? I dag dykker vi ned i mysterierne bag rummets udvidelse, relativitetens love, og om der er noget derude, som måske kan bevæge sig hurtigere, end det, vi troede var muligt. Jeg er endnu en gang taget på besøg hos Peter Larsen på Cosmic Dawn Center. Tak fordi jeg måtte komme forbi, Peter. Altid en fornøjelse. Da du fortalte mig, at der var noget, der bevægede sig hurtigere end lyset, så tænkte jeg, det er jo ikke muligt. Men lad os starte med, hvorfor tror vi overhovedet, at man ikke kan bevæge sig hurtigere end lyset? Det er et rigtig godt spørgsmål, og det er noget, jeg tit hører, hvis jeg snakker med nogen om, som ikke er fysikere. Altså hvis der er noget, hvis der er en ting, som folk har hørt om fysik, så er det, at intet kan bevæge sig hurtigere end lyset. Og det ligesom er en fundamental hastighedsbegrænsning, som vores univers har givet os. Og for at forstå, hvorfor vi tror det, og hvorfor det er sådan, så skal vi gå omkring 150 år tilbage til en skotte, der hed James Clerk Maxwell. Og det er en af mine yndlingshistorier fra fysik, fordi det handler om den gang Maxwell fik lungebetændelse. Så nogle år tidligere, i omkring 1820, der havde man fundet ud af, og det var så især H.C. Ørsted, at elektricitet og magnetisme, det var ligesom to sider af samme sag. Og man havde så lavet forskellige eksperimenter, som viste, hvad der skulle til for at skabe elektriske felter og magnetiske felter, og hvordan de ligesom koblede. Men det var så først i starten af 1860'erne, at ham her, Maxwell, han sad og samlede de her ligninger, og selv bidrog os med nogle ligninger, som viste, og de her ligninger, de viste så, hvordan en ændring i et magnetfelt kan skabe et elektrisk felt, og en ændring i et elektrisk felt kan skabe et magnetfelt. Og han sad så og manipulerede de her ligninger lidt. Og så pludselig så fandt han ud af, at hvis han satte dem sammen på en bestemt måde, så kom der en ny ligning, som man kendte fra noget helt andet, nemlig en ligning, der hedder bølgeligningen. Og det er en ligning, som man havde kendt i 100 år på det her tidspunkt, som beskriver bølger, der udbreder sig i et medie. Så for eksempel vandbølger, eller lydbølger, eller jordskælv, eller alting, der ligesom bevæger sig, hvor det ikke er altså en partikel, der bevæger sig gennem et rum, men et medie, der bølger op og ned. Ja. Og i den bølgeligning, der indgår også hastigheden for, hvor hurtigt bølgen udbreder sig. Og ved at så sidde og manipulere de her ligninger, så kunne han så for det første vise, at elektricitet og magnetisme tilsammen beskrev en bølge, og han kunne så også regne hastigheden ud. Så gik det op for ham, at den hastighed, som de her, altså han kunne ligesom vise, at elektricitet og magnetisme, elektromagnetisme, var en bølge, som udbredte sig med en hastighed, og den hastighed, det var lysets hastighed. Nå. Og på det tidspunkt, der gik det op for ham, at han havde vist, at lys var elektromagnetiske bølger. Ja. Og der løb det ham så koldt ned ad ryggen, at han fik lungebetændelse og måtte ligge i sengen i en hel uge. Så han blev simpelthen syg af glæde, eller? Nej, det var desværre. Det var sådan, jeg lærte det for 20 år siden i elektromagnetisme. Men her for nylig, der spurgte jeg min lærer, som sidder her på kontoret ved siden af. Og så var det bare en historie, han fandt på. Så han fik overhovedet ikke lungebetændelse. Men jeg synes, det var sådan en god historie, så jeg synes ikke, at lytterne skulle snydes. Han fik ikke lungebetændelse, men han viste, at lys var elektromagnetiske bølger. Men det, der var lidt mærkeligt, det var, at
alle de bølger, man kender, de har ligesom en hastighed i forhold til det her medie. I ligningerne for de her elektromagnetiske bølger, der var ikke sådan, der indgik ikke en hastighed. Altså, hastigheden var lysets hastighed, men i forhold til hvad, det var der ikke en, det kom ligesom ikke ud i ligningerne. Så man regnede med, at der måtte findes et eller andet medie, som de her bølger udbredte sig i. Og inspireret af gamle grækere, så kaldte man mediet for æteren. Ja. Og der brugte man så mange år på at finde ud af den her æter, hvor altså, det måtte være et eller andet medie, som var på en eller anden måde kunne flyde ind igennem til det mindste hul. Altså man kunne også vise, at hvis man lavede en klokke, som hvor man tog luften ud, så udbredte lyset sig stadigvæk. Selvom man kunne se, at lyd ikke kunne udbrede sig uden luft, så kunne lys godt. Men det var også noget, som måtte være, altså, det kunne ikke rigtig have nogen viskositet, fordi jorden bevæger sig jo gennem, altså rundt om solen, og hvis den ligesom blev bremset op af æteren, så ville vi spiralere ind i solen, og det kunne man se, at vi ikke gjorde. Så man prøvede altså på alle mulige måder at finde ud af, hvad den her æter bestod af. Og så blev der lavet forskellige eksperimenter, og det mest berømte af dem her, det er så to gutter, der hedder Michelson og Morley, to amerikanske astronomer, eller Morley var vist kemiker faktisk, som målte lysets hastighed ekstremt præcist langs, de havde lavet sådan et apparat, så de målte det langs en arm i det her apparat, og så en arm, der gik vinkelret på, så de målte hastigheden i to forskellige retninger. Og hvis vi bevægede os gennem et medie langs med den ene arm, så burde den anden arm være vinkelret på det her, den hastighed, vi bevæger os igennem med. Så der burde være en lille forskel. For eksempel, hvis du gik på stranden og gik indad og gik langs kysten. Ja, eller for eksempel, hvis man bevæger sig, hvis man, lad os sige, vi flyver gennem en ballon gennem luften, og så måler lydens hastighed langs den retning, vi bevæger os, eller på tværs af den retning. Ja. De kunne så komme ned på at have præcision nok til, at de burde kunne måle en forskel. Men de målte ikke nogen forskel. Nej. Og så prøvede de også sådan, altså vi bevæger os rundt om solen, så de prøvede sådan 3 måneder senere, hvor vi så bevæger os i en anden retning rundt om solen, og der fik de, altså vidste de heller ikke nogen hastighed, så de kunne ikke altså se, at der var nogen æter. Og så kunne det i princippet være, at vi trak æteren med os. Så. Og grunden til, at de ikke kunne se noget, det var, at der var ikke forskel i deres resultater. Ja, hvis der var en eller anden æter, som ligesom blæste, altså vi bevæger os igennem, så derfor så kunne vi komme og have sådan en ætermodvind. Og det vidste de, det var der ikke. Så kunne det være, at vi måske trak den med os, sådan så at æteren ligesom lå mere eller mindre stille hernede på jorden. Men så var der nogle andre eksperimenter, der viste, at det kunne heller ikke lade sig gøre. Nej. For eksempel noget, der hedder stellar aberration, at man ser stjernernes lys i en lille, lidt anden retning, end de egentlig kommer fra, fordi vi bevæger os igennem rummet. Så hen mod slutningen af 1800-tallet, der gik det efterhånden op for folk, at den her æter måske slet ikke eksisterede. Ja. Man opererede stadigvæk med den, og det var så først i 1905, at Einstein han kom med sin relativitetsteori, hvor han, altså han siger faktisk ikke, at den ikke eksisterer, men han antager bare ikke overhovedet, at den er der. Altså han nævner den slet ikke. Han viser bare, han siger, I sin relativitetsteori, så har han et postulat, nemlig at lysets hastighed er konstant for alle observatører. Han har også et andet postulat, som siger, at fysikkens love er de samme over det hele. I hele universet? Ja, præcis. Og han viser så, at hvis vi antager, at lysets hastighed er konstant for alle, jo, så kan man forklare alle mulige ting, som man havde undrede sig lidt over med, hvorfor at man ikke observerede nogen æter, og hvorfor at det så ud til, altså, ja, altså han viser ligesom, hvordan, at når man ud af det her postulat, så kommer selve, altså det man kalder relativitetsteorien, som viser sådan noget som, at tiden går langsommere, når man bevæger sig hurtigt, og ting bliver kortere, når de bevæger sig hurtigt. Man havde også lagt mærke til, at partikler, der bevæger sig rigtig hurtigt, de vejer mere.
Så de bliver tungere og tungere, jo hurtigere de bevæger sig. Og det kan man også forklare med relativitetsteorien. De får større masse, fordi de bevæger sig hurtigere. Ja, det kan man sige. Ja. Sådan beskrev man det i hvert fald tidligere. Nu beskriver man det lidt anderledes. Men det her med, altså, at lysets hastighed er konstant for alle, det er et meget, meget mærkeligt postulat. Fordi det er man ikke vant til fra hverdagen. Der er man vant til, hvis jeg for eksempel, lad os sige, jeg kaster en bold hen til dig med 10 km i timen, så rammer den der med 10 km i timen. Hvis du nu kom cyklerne med 20 km i timen, og jeg kastede bolden hen til dig, så ville den ramme dig med 30, fordi 10 fra bolden den ene vej, og 20 fra dig den anden vej, det gør 30. Ja. Og hvis du cyklede væk fra bolden med 20 km i timen, så ville den aldrig ramme dig. Så ville den ikke indhente dig. Men sådan er det ikke med lys. Af en eller anden grund, som vi faktisk ikke helt forstår, så er det sådan, at lys, lige meget hvor hurtigt du bevæger dig væk fra mig. Hvis jeg lyser på dig med en lommelygte, så vil lyset altid ramme dig i nakken med 300.000 km i sekundet. Jo. Eller cirka 1 milliard km i timen. Så det er ekstremt hurtigt, og det er derfor, man ikke har lagt mærke til det før, fordi sådan hverdagsoplevelser, der er det stort set instantant. Okay, og det er ikke bare, fordi vi ikke kan måle, altså, hvis jeg cykler 20 km i timen, det er jo intet ved siden af 1 milliard km i timen. Nej, men altså efterhånden, så kan man måle præcis nok til, at vi godt kan lave eksperimenter med hverdagsting og sådan. Jo, okay. Hvorfor man ikke kan bevæge sig hurtigere end lyset, kan vi ikke rigtig svare på. Men det ser ud som om, at det er sådan. Og hvis man kunne bevæge sig hurtigere end lyset, så kan man også vise, altså hvis vi kunne sende en besked hurtigere end lyset, så kan man faktisk vise, at det leder til paradokser. Man får problemer med det, man kalder kausalitet, altså årsagssammenhæng. Så hvis jeg gør et eller andet, som forårsager noget andet, for eksempel, lad os sige, jeg sender et brev til dig, som siger, hvor der står, hej Tino, tænd for lyset i køkkenet. Så kommer det frem dagen efter, hvis vi lader være med at bruge PostNord, og så tænder du lyset. Så det, at jeg sender et brev til dig, det er årsagen til den virkning, at du tænder lyset. At jeg tænder lyset. Hvis jeg kunne sende et brev med overlyshastighed, så kan man vise, at man kan for nogle observatører, som bevæger sig i forhold til os, der vil brevet komme frem til dig, før jeg sender det. Og det vil sige, at i princippet, så burde din kone kunne sende et brev tilbage til mig, om at jeg skulle lade være med at sende det brev til dig. Og så kommer man pludselig ind i et paradoks, fordi at hvordan kan din kone have sendt et brev til mig, om at jeg skal lade være med at sende et brev, og jeg så holder op med, eller lade være med at sende brevet, så hvis ikke jeg sender brevet, så får din kone jo ikke ved. Nej, altså det hele, det opløser sig selv. Ja, det kan man sige. Ja. Så det giver et paradoks. Så hvis man har, hvis relativitetsteorien er korrekt, og hvis man har, kan sende beskeder hurtigere end lys, så får man problemer med kausaliteten. Man kan sige, at vi har tre ting. Relativitetsteori, kausalitet og overlyshastighedskommunikation. Du må vælge to af de tre for at have et konsistent univers. Og det ser ud til, at vores univers har valgt relativitet og kausalitet, men ikke overlyshastighed. Det er jo praktisk for at få alle tingene til at hænge sammen. Ja, det vil være en meget mærkelig verden. Jo. Men i princippet fysisk mulig, men paradoksal, fra vores synspunkt i hvert fald, hvis en virkning kunne forårsage en årsag, og ikke omvendt. Jo. Det er grunden til, at vi tror, at intet kan bevæge sig gennem rummet hurtigere end lyset. Ja, menneskeheden stået sådan et sted før, hvor der er noget, vi ikke har troet på, og så har opdaget, som ændrer det hele. Er det der, vi står nu? Ja, det har vi gjort tit. Det er ofte, at vi troede, vi har styr på det hele, og pludselig så viser det sig, det har vi overhovedet ikke. Nej. Når man alligevel tror, at det er sådan, så er det fordi, at altså, relativitetsteori er testet på rigtig, rigtig, rigtig mange områder. Ja. Og
og bliver stadig testet i dag. Med, fordi den, der kommer en masse forudsigelser af teorien, som vi så kan teste. Og det er både sådan noget med, at tiden går langsommere, når man bevæger sig hurtigt, og så også, som vi kommer til lige om lidt, at sådan noget med tyngdekraften påvirker også tiden, og at rummet påvirkes af både hastighed og tyngdekraft, og at ting ikke kan bevæge sig hurtigere. Altså for eksempel sådan nogle partikelacceleratorer. Der accelererer man partikler op ved at give dem mere og mere energi. Og hvis, altså, hvis man kunne have overlyshastigheder, så burde man så kunne accelerere og accelerere og accelerere, og så give dem, til sidst få dem op på overlyshastighed. Men det man kan se, det er, at de kommer op på 99,9999% af lysets hastighed og sådan, men aldrig over. Så teorien, altså et, teorien fortæller os, at man ikke kan rejse hurtigere end lyset. Og to, alle måder, vi har prøvet at eksperimentere med det på, viser, at det er korrekt. For nogle år siden, så var der nogen, der troede, at de havde set nogle neutrinoer, der var kommet fra en supernova, hurtigere end lyset var kommet fra supernovaen. Men det viste sig så, altså, og der var en artikel ude og sådan noget, og det viste sig så, at der var noget med et kabel, der havde siddet løst i detektoren. Og den, ja, så, der var et kabel nede for Tia-butikken. Ja, det ser godt. Ja, lige nøjligt. Men Peter, nu har vi jo talt om, at lyshastighed er konstant, og for at det hele skal hænge sammen, så har vi brug for, at der er en konstant, at der er intet, der kan bevæge sig hurtigere end lyset. Skal vi så slutte episoden her? Nej, ikke helt, fordi vi kommer snart til måske mit yndlingsfaktum om universet, okay, som jeg snart vil afsløre. Fordi Einstein, han sad jo her på sit patentkontor i Bern i starten af 1900-tallet, og han, med hans relativitetsteori, der var han blevet sådan rimelig berømt blandt kolleger, men ikke i offentligheden. Han sad så og tænkte videre, og så fik han så nogle år senere det, han senere kaldte den lykkeligste tanke i sit liv. Nemlig, at hvis en person, der falder, eller hvis en person falder, så mærker han ikke sin egen vægt. Og den tanke, den ledte ham så til, at acceleration og tyngdekraft er ekvivalente, så at sige. Mm-hmm. Så hvis du falder, så er du vægtløs. Ja. Hvis du er ude i rummet langt, langt væk fra jorden, så er du også vægtløs. Ja. Omvendt, hvis du står på jorden, så har du en vægt, og du kan vise det ved at stille dig op på en vægt og se, at du vejer 70 kilo, eller hvor meget det nu er. Hvis du er ude i rummet i en kasse, som har en motor på, en raket kan vi kalde det, som accelererer, så kan du også stille dig på en vægt og så se, at du vejer noget. Og hvis nu er den raket accelererer med 9,8 meter per sekund i anden, så vil du føle, at du vejer det samme, som du står på jorden. Og faktisk så... Fordi det er tyngdekraften. Det er tyngdekraftens, eller tyngdeaccelerationen. Ja. Så lad os sige, hvis du er i en lukket kasse, og du føler, at du vejer det, du plejer, så har du ikke nogen måde at finde ud af, om du er i en lukket kasse, der står på jordens overflade, eller om du er i en lukket kasse ude i rummet med jetmotor på, der accelererer med de her 9,8 Nej. Meter per sekund i anden. Og der er ingen eksperimenter, der vil kunne fortælle dig forskellen. Nej. Fordi de to ting er ekvivalente. Den tanke gik han så videre med, og så i 1900 og slutningen af 1916, der havde han så genformuleret relativitetsteorien til også at omfatte tyngdekraft. Og det er så den første, så kalder man den første der fra 1905, kalder man den specielle relativitetsteori, for den gælder kun i de specielle tilfælde, at der ikke er nogen tyngdekraft. Mens den fra 1916 kalder man den almene eller den generelle relativitetsteori, for den gælder mere alment eller mere generelt. Så altså allerede i den specielle relativitetsteori, der viste man, at rum og tid ligesom afhænger af observatøren. Altså hvor hurtigt man, hvis man bevæger sig i forhold til hinanden, så kan rummet kan trække sig sammen, og tiden kan gå langsommere. Og det han så viste, det er, at tyngdekraft, som man ellers tænker på som en af de fire naturkræfter, man har. Elektromagnetisk kraft, tyngdekraft, og så de to kernekræfter. Man kalder dem stærk og svag kernekraft. Og det kræfter, det er altså ting, der kan få andre ting. Eller kræfter, det er noget, der kan få ting til at bevæge sig. Jo, jo. Men i Einsteins almene relativitetsteori, så er tyngdekraften faktisk slet ikke nogen kraft. Så man har kun de her tre kræfter.
tyngdekraften er i stedet for en deformation, en geometrisk ændring af rummet omkring ting, der har stor masse eller stor energi. Altså en udvidelse eller en bevægelse? Eller en udvidelse eller en sammentrækning, sammentrækning ja. Af selve rummet, sådan så afstanden ændrer sig og retninger ændrer sig. Så når jorden bevæger sig rundt om solen, så er det ikke fordi, at solen trækker i jorden med en kraft. Det er fordi, solen krummer rummet. Og jorden, den bevæger sig faktisk lige ud, men den bevæger sig lige ud i et krumt rum. Og den krumning giver så en bane rundt om jorden. Okay, så det han altså viste, Einstein, det var, at rummet, selve rummet er dynamisk og kan udvide sig og trække sig sammen og bøje sig. Og ganske kort tid efter, at han havde givet en ligning, som nu bliver kaldt Einstein-ligningen, som beskriver det her, så var der folk, der begyndte at finde forskellige løsninger til den ligning. For eksempel en, der hed Karl Schwarzschild, som viste løsningen for, hvis du putter en enkelt masse i rummet, så får du det, som man så kalder Schwarzschild-metrikken, som beskriver for eksempel et sort hul. Ja. Men der var også et par år senere en fransk præst, Georges Lemaître, som viste, at hvis man brugte ligningen på hele universet, så kan man faktisk vise, at universet også er dynamisk og kan trække sig sammen eller udvide sig. Og det var meget mærkeligt, fordi det troede man ikke på det tidspunkt, men et par år senere så viste Hubble og andre så, at det rent faktisk udvider sig. Det talte vi om i sidste episode. Jo. Det gjorde vi nemlig, ja. Det, som den specielle relativitetsteori fra 1905 fortæller os, det er, at intet kan bevæge sig gennem rummet hurtigere end lyset. Og det er også det, folk har hørt. Men det, som den generelle relativitetsteori siger, det er, at rummet det kan udvide sig og trække sig sammen, lige så tosset det vil. Mm. Og sådan, som vi beskriver universet i dag, det er, at selve det rum, som stjerner, planeter, cykelklokker og filtercigaretter virvler rundt i, det er i gang med at udvide sig. Og det betyder, at selvom at intet bevæger sig gennem rummet hurtigere end lyset, så kan man godt have ting, der fjerner sig fra hinanden meget hurtigere end lyset, fordi at der skabes mere rum imellem. En måde at illustrere på, det er med en todimensional analogi. Rummet er jo tredimensionalt. Jeg har taget en ballon med i studiet her. Og nu puster jeg den lidt op. Bare lidt. Og så tegner jeg. Egentlig skulle jeg have haft to myrer med, men det har jeg ikke. Så jeg tegner to prikker på. Lad os sige en prik her, og en prik der. Og 5 centimeter imellem. Lige præcis. Det var faktisk det, jeg sigtede efter. Nu puster jeg ballonen op til dobbelt størrelse. Mere. Den er lidt skæv, den her ballon. Så der er ikke kommet helt 10 cm. Men lad os lige antage, at der er 10 cm imellem. Jeg puster lidt mere så. Ja, ja. Ja. Og jo, med lidt god vilje. Ja, med lidt god vilje. Hvis nu vi forestiller os, at det her det var myre, ja. Som, lad os sige, de kunne kravle med 1 cm i sekundet. Ja. Lidt sløve myre. Men hvis jeg nu pustede meget hurtigt op, så kunne jeg godt have fået dem til at fjerne sig fra at have 5 cm imellem hinanden, til at have 10 cm hinanden på et sekund, hvis jeg nu havde pustet rigtig hurtigt. På trods af, at de gik hver i sin retning med samme hastighed? Ja, eller på trods af, at de gik hen imod hinanden, lige meget hvordan de går. De går med myrehastighed, som er 1 cm i sekundet. Men fordi jeg pustede meget hurtigt, ser vi bare ikke gjorde, så fik jeg dem til at fjerne sig fra hinanden med overmyrehastighed. Ja. Altså 5 cm på et sekund. Så 5 gange myrehastighed. Og det er ikke fordi, at der er nogen myre, der har brudt nogen myrelov, som siger, at de kun må bevæge sig med 1 cm. Det er fordi, at selve det rum, de bevæger sig rundt på, det har udvidet sig. Det har udvidet sig, ja. Og hvis jeg nu har tegnet en prik til, lad os sige, nu lukker jeg lidt luft ud her. Sådan her. Nu tegner jeg en myre her. Også med 5 cm til den næste, og en myre her. Jeg tegner flere myrer. Og der er 5 cm mellem hver myre.
og så puster jeg igen. Så kan man se, at to myrer, som før var 5 cm fra hinanden, de har nu 10 cm mellem sig. Den næste myre, som startede med at være 10 cm væk, den er nu kommet 20 cm væk. Og den, der var 15 cm, den er kommet 30 cm væk. Så jo længere de er fra hinanden, jo hurtigere har de fjernet sig, jo mere har de fjernet sig fra hinanden. Og der er faktisk en, altså nu den her ballon, den er godt nok lidt skæv i det, men der er en lineær sammenhæng. Så hvis jeg puster med en vis hastighed, så den hastighed, som myrerne fjerner sig med fra hinanden, den afhænger af, hvor langt de er fra hinanden. Dobbelt så langt væk, dobbelt så hurtigt væk. Og det er det, som man kender som Hubble-loven. Nu lukker jeg lige luften ud. Der røg universet. Der røg universet, ja. Det univers, vi lever i, det er åbenbart i gang med at udvide sig. Ja. Og det gør det lineært på den måde, at når noget er dobbelt så langt væk, så bevæger det dobbelt så hurtigt væk. Og det vil sige, at hvis vi kigger på en galakse, der er tilstrækkeligt langt væk, så vil den faktisk bevæge sig væk fra os med over lysets hastighed. Fordi at universet udvider sig. Fordi universet udvider sig, ja. Ligesom ballonen. Ja. Så alle galakser, der er længere væk end 14 milliarder lysår, de bevæger sig væk fra os med mere end lysets hastighed. Jo. Universet, den del af universet, vi kan se, den er, altså universet er jo knap 14 milliarder år gammelt, så man skulle måske tro, at man kunne se 14 milliarder lysår i alle retninger. Men faktisk så kan man se længere, fordi universet udvider sig. Det vi kan se, som er længst væk, det er det, som sendte lys ud kort efter Big Bang, og som så lige i dag når ned til os. Og det har rejst i 14 milliarder år, men i mellemtiden har universet udvidet sig. Så i dag så er grænsen for, hvor langt vi kan se, det er faktisk helt ude ved 46 milliarder lysår. Fordi at lyset har brugt tid på at komme til os, og så er ballonen blevet pustet endnu mere op, inden vi har set det. Ja, så hvis universet ikke udvidede sig, så vil vi kunne se 14 milliarder lysår væk. Men det atom, der udsendte den lysstråle, som du ser på nu, det har i mellemtiden bevæget sig væk fra dig. Så det er 14 milliarder år siden, den lyste, men nu er den altså nået et stykke længere væk. Gilden til lyset er nået meget længere væk. Lige præcis, ja. Men vi sidder så i midten af den her boble, hvor vi kan se 46 milliarder lysår i alle retninger. Og der kan vi se galakser over det hele. Alle galakser, der er tættere på os end 14 milliarder lysår, de bevæger sig væk fra os langsommere end lysets hastighed. Og alle, der er længere væk, de bevæger sig væk fra os hurtigere end lysets hastighed. Jo. Man kalder det også subluminalt og superluminalt, hvis man vil lyde lidt smart. Det kan vi godt lide her i The Space Talks. Ja. Så kan man så spørge sig selv, kan man se de galakser, der ligger længere væk? Altså kan en galakse, der bevæger sig væk fra os hurtigere end lyset, hvordan kan vi se den? Og det er måske mit yndlingsfaktum om universet. Det er, at ja, selv galakser, der bevæger sig væk fra os med mere end lysets hastighed, dem kan man se. Eller det er en ældre version af dem, du kan se. Det er et godt spørgsmål. For det første kan man sige, der var galakser, som i fortiden sendte lys afsted, som dengang de måske ikke bevægede sig så hurtigt væk fra os, og det lys ser vi så i dag. Så altså, vi ser altså rutinemæssigt galakser, der ligger meget længere væk end 14 milliarder. Vi ser dem helt ud til, ikke ud til 46 milliarder. Vi kigger jo også tilbage i tiden, når vi kigger så langt væk. Og hvis vi kigger 46 milliarder lysår væk, så kigger vi så også tilbage i tiden til lige kort efter Big Bang, og der var galakserne slet ikke skabt. Nej. Men vi er med James Webb-teleskopet især, der er vi nu ude og se nogle af de aller tidligste galakser, og de ligger, altså rekorden, den fjerneste galakse vi kender, den hedder Z14 0, og den ligger cirka 34 milliarder lysår væk. Og den kan vi altså se. Ja. Men det er jo så også noget lys, som blev udsendt i fortid. En gang, hvor den lå meget tættere på os, og hvor den bevægede sig mindre hurtigt væk fra os. Ja. Man kan så regne ud, så altså, hvis den galakse, eller den udsender jo også lys i dag, hvis det vi ser nu, det er gammelt lys, så at sige. Jo. Men lige nu udsender den også noget lys. Kan det lys nå os en dag i fremtiden? Det kan det ikke. Det kan man vise.
fordi at universet udvider sig hurtigere end lysets hastighed. Fordi det udvider sig. Men, og det er det, jeg synes, der er fantastisk, det er ikke, problemet er ikke, at det udvider sig hurtigere end lysets hastighed. Fordi man kan vise, hvis jeg nu med ballonen her, det var jo sådan en todimensional overflade, en 2D-analogi. Vi kan gå måske endnu en dimension ned, og så bare tage en endimensional analogi. Forestil dig, at jeg tager en elastik, som jeg binder fast her til muren, og så står jeg en meter fra, og det er en super god elastik, den kan udvide sig så meget, det skal være. Så står jeg en meter fra muren, og inde ved muren, der sidder der en myre, og den kravler med 1 cm i sekundet hen mod mig. Men jeg begynder så at gå væk fra muren med 1 meter i sekundet. Og det vil sige, efter et sekund, så er jeg 2 meter fra muren, og myren er så kun nået et lille stykke frem. Efter 2 sekunder, så er jeg 3 meter fra muren, og myren er lige nået en centimeter mere. Så jeg bevæger mig meget hurtigere væk, end myren kan kravle. Det lyder ikke, som om myren nogensinde vil nå mig, fordi jeg bevæger mig hurtigere. Jeg bevæger mig 100 gange hurtigere end myren. Men, og det synes jeg altså er ret sjovt, det er, uanset hvor hurtigt jeg bevæger mig, også jeg bevæger mig med 1000 km i sekundet, og myren kravlede med en nanometer om året, så vil den myre en dag nå mig. Det er altså man kan finde en artikel på Wikipedia, der hedder Ant on a Rubber Paradox. Aha. Og det bliver kaldt paradox, fordi det lyder paradoxalt, at den kan nå mig, når jeg bevæger mig hurtigere end den. Men det er ikke det som ender rigtigt, at uanset hvor mange gange hurtigere jeg bevæger mig end den, så vil den en dag nå mig. Og hvis man vil bevise det, så kræver det lidt matematik. Ikke det voldsomt matematik, det er sådan lidt gymnasiematematik, vil jeg kalde det. Men man kan også få sit hoved rundt om det. Jeg tænker på, at myren, uanset hvor langsomt den kravler, så hele tiden, så vil den øge den andel af elastikken, som den, altså, den starter med at være i den ene eller anden elastikken. Og når den så kravler, så er den kommet et lille stykke af elastikken. Og selvom elastikken bliver længere, så i elastikkens koordinatsystem, så stiger andelen af elastikken hele tiden, som den har tilbagelagt. Så den starter med, lad os sige, hvis den kravler 1 cm på 1 meter, så har den så kravlet 1% af elastikken. Hvis jeg hiver i elastikken, som man siger, så uanset, hvis nu, lad os lige sige, den holder en pause og holder stille. Hvis jeg hiver elastikken, så udvider elastikken sig både bag ved myren og foran myren. Så den 1%, den er gået, bliver længere? Altså hvis myren sidder stille, ja. så er det, uanset hvor meget jeg hiver elastikken, så er det stadig 1%. Hvis den kravler, så bliver det mere end 1%. Og det er lige meget, hvor meget jeg hiver, så vil den hele tiden øge sin procentdel. Selv en galakse, der ligger længere væk end de her 14 milliarder lysår, hvis den ligger 14,1 milliarder lysår, hvis den udsender et lys i dag, så vil den en dag i nær fremtid nå os. Jo. Det viser sig så, at vores univers ikke bare udvider sig, men faktisk accelererer i sin udvidelse. Og det betyder, at der rent faktisk er en grænse. Så hvis jeg med elastikken her begyndt at løbe hurtigere og hurtigere, så ville der være en grænse for, om myren kunne nå mig eller ej. Og det betyder altså, at den der Jades GS14-galakse der, den er for langt væk. Det lys, den udsender i dag, vil vi aldrig kunne se. Men man kan regne ud, hvis vi har forstået universet rigtigt, at alle galakser, der ligger tættere på en godt 16 milliarder lysår, de kan udsende lys i dag, som vi en dag i fjern for fremtid vil kunne observere. Jo tættere det er på de her 16, ja. 16,5 eller sådan noget, jo længere tid ude i fremtiden vil der gå. Så fordi at universet accelererer. Så det er ikke bare om 16 milliarder, det kommer til at tage længere tid. Men det vil sige, at alle galakser, der ligger længere væk end 14 milliarder lysår, men tættere på end 16, de bevæger sig hurtigere væk end lyset fra os, men de kan stadig nå at sende et signal til os i dag, som vi modtager en dag i en fjern, fjern fremtid. Mange af de her galakser, de er jo, fordi de er så langt væk, så er de meget svage og kræver
professionelle teleskoper, men der er nogle af dem, som, som er klare nok, hvis de har det, der hedder en kvasar, for eksempel, eller hvis de ligger bag ved en, det, der hedder en tyngdelinse, som er en tung galaksehob, der forstærker deres lys. Så kan de godt være kraftige nok til, at man kan se det i et amatørteleskop på, lad os sige, 5-10 tommer. Og hvis man har et kamera, som man kan sætte på sit teleskop, så kan man jo eksponere i, lad os sige, et par minutter. Og så det kan man nemt finde galakser, som simpelthen lige nu bevæger sig væk fra os hurtigere end lyset, men du kan stadig se dem. Peter, lige her til sidst, nu har vi jo talt om, at universet ligesom har sit eget liv, må man sige, og udvider sig selv. Vil vi mennesker kunne gøre noget lignende? Jamen, det er et godt spørgsmål. Umiddelbart nej, fordi vi kan ikke manipulere rummet på samme måde, som universet selv kan. Men alligevel måske. Altså, der er i 90'erne, der var der en meksikansk astrofysiker, der fandt på det her, med at hvis man kunne manipulere rumtiden, sådan så at man kunne lave et tyngdefelt, som var negativt foran en og positivt bag ved en, på den måde, så kunne man accelerere fremad, fordi man faldt ned i det her hul, man lavede. At det er jo meget spekulativt det her, men altså rent fysisk, så kan man godt forestille sig, at man kunne manipulere den her rumtid med noget, hvis man havde noget, et eller andet eksotisk masse, der ligesom kunne skabe, så man ligesom faldt hele tiden, og på den måde kunne man accelerere lige så meget, man ville. Og det her, altså, så i princippet kunne man have sådan et rumfartøj, som kunne det her. Man kalder det et Alcubierre-drev, som, fordi ham her mexikanerne hedder Alcubierre. Det er en måde at gøre det på. Og det er meget spekulativt, men det er noget, som altså, der alligevel er nogen, der forsker i, fordi at der er ikke noget, der fysisk forbyder det, så at sige. En anden måde, det er også noget, som mange har hørt om måske, det der hedder ormehuller, hvor man har den her måde, som rummet er forbundet på, kunne man forestille sig, var forbundet på en ikke-triviel måde, hvor at dele af rummet pludselig krummede på en eller anden måde krummede hen, sådan så det krummede hen til et andet sted i rummet, så man kunne kravle igennem det her hul, så at sige, og så komme ud et andet sted i rummet. Og den genvej der, den kunne være ganske kort, mens man kom ud et sted i rummet, som var meget, meget langt væk. Altså man kunne tage en analogi, hvor her har jeg en serviet, som beskriver rummet. Det er fladt. Og her sætter jeg to prikker på hver sin ende af servietten. Og lad os nu forestille sig, at der er 10 milliarder lysår mellem dem. Så kan jeg folde servietten sammen, så de her to punkter pludselig ligger over for hinanden, og så nu kan jeg stikke min tus igennem. Og så kan man lige tage sådan en smutvej her. Det er det, man kalder et ormehul. Det er også meget hypotetisk. Der er mange problemer med det. For eksempel at holde ormehullet åbent, så det ikke kollapser. Det vil også, så man kan komme tilbage igen. Ja, også det, hvis man har planer om at komme tilbage og fortælle, hvad man så. Så det er en anden hypotetisk måde, men fysisk mulig. Der er stadig et problem med det her med kausalitet, fordi man jo i princippet vil kunne sende beskeder hurtigere, og på den måde i princippet sende beskeder tilbage i tiden. Men det er stadigvæk spændende at udforske. Så der er nogen, der prøver at udfordre de eksisterende love? Ja, helt klart. Det er det, som fysik går ud på. Tusind tak, Peter. Det var en fantastisk indføring i overlyshastigheder i universet. Selv tak. Du har lyttet til Ida Space Talks. Du kan også følge os på Facebook i gruppen Ida Space. Og her kan du også deltage i debatten om alt inden for rumfart. Du kan også skrive til mig på trt@ida.dk, hvis du har et emne, som du synes, at vi kan tage op. Og du kan også abonnere på podcasten via din favorit podcastudbyder. Ida Space Talks er en af flere podcasts, der udgives af Ida, Fagforeningen for Teknologi, IT og Naturvidenskab. Og du finder alle Idas podcasts på ida.dk/podcast.